på ferie, stadig. Eller stadig, men ja. Jeg fortalte det i... Jeg har lavet faktisk min kanal i dag. Jeg har selvfølgelig ikke nogen subscriber, men håber, der er nogen, der ser videoen. Det skal være hurtigt, fordi jeg skal snart spise. Min mor, far og fætter hen ad maden. Det var fint. Du kan se, det der hotel dernede, hvor der sidder nogen, der ikke kan se. Kan du se? Der. Det er, hvor min finger er nu. Der. Jeg ved ikke, hvad du se. Fuck det. Du skal være hurtig. Der er allerede gået 45 sekunder. Det er faktisk ikke så meget. Men... Derude. Hold kæft. Så. Det var fint. Det er på Kreta. Det er dejligt. Du kan se en pool down there. Tror jeg, du kan se. Lige nu de får en 360. Eller hvad fuck det hedder. Jeg ved ikke, om det hedder det nu. Kæft. Hvor fint. Little bit of pool. Jeg elsker pools. Yeah. Jeg tror, det er også min første ferie. Og ja, det der med den første, jeg er stadig på ferie. Jeg har lavet 3 videoer indtil videre. Det er den 4. Og i den der 7 ting, I ikke vidste mig, der sagde jeg er på ferie lige nu. Tror jeg nok se. Knæk. Fuck! Skulle der have fugle? Men man kan se det, men det var der. Som jeg nok ikke ved, eller det ved I. Det var faktisk en anden fortælling nu. Jeg vil bare hurtigt sige, jeg har ikke nogen Facebook, Twitter, Instagram, Twitch, alt det pisse, det har jeg ikke nu. Så jeg kommer ikke nogen livestreams. Som jeg nok ved, fordi jeg er sådan en lille taber, der bare lige begyndt med YouTube så op. Bitch! Bitch! Hvad du skulle det? Fint jo. Så jeg håber, I vil like og subscribe. Så vi ses en anden gang. Hej.